vi har sådan en Hot 50 her, vi lige har lavet en ordentlig brænder med. Så vi skal skifte til at dække mindre mønster på. Så skal I se, hvordan man gør det. Starter med at tage udstødningen. Det er bare en gig, det ser bare. Jeg ser to bolde deroppe. Så ser jeg også to her. Når du så har fået den her, så tager du så din elnøgle eller noget med en 24 top på. Så løsner du den. Så du skal have noget til at løfte den. Det er lidt nemmere her, så har vi en for en gammel Nissan her. Kan du lige køre den op? Finder lige et rigtigt værktøj i det. Det her. Jamen hvis du nu kører ind under, så løfter den under blokken, eller hvad? Ja. Bare helt ned. Så tager du bare løfteren. Det er sådan lidt pædagogisk, den der. Det er sådan der. Modsat vej. Sådan der. Så hejser du blok. Så løfter den lige så stille baghjul. Nu skal jeg så lige lidt højere op, fordi vi laver den brænder. Så tager du bare det af. Sådan nu er der ikke bremsebakke her på, fordi de er helt døde. Så lige skal vi lige sætte nogen på. Så tager du en rigtig fed der med mønster på dækket. Der ser en skive indeni. Nej, den modsatte side. Det gør du. Så sætter du det på. Så det vigtigste det er, at du får det ind over. Så sætter det på sådan. Prøv at vente over. Prøv at filme den der aksel der. Så sidder der en aksel med tænder på, lige der. Og så sidder der noget gevæld, og så er det vigtigt, at der sidder tænder herinde i. Sådan en tandgræns. Så når det skal gå ud over, så er det vigtigt, at det passer ordentligt. Og så man bare ikke lige tager dunkraften, fordi så er det lidt svært at lave noget. Nu får han så det på. Så fik han det ind over tænderen. Sætter han bolden på. Sætter han alle nøglen. Og spænder han masser. Så piller du sådan ned derfra. Det er nemmere at smide den der på. Sådan der. Sådan. Skifter vi så det. Imens Oliver han lige får sit ADHD væk med alt det mudder der sidder i kanten. Så hvad det hedder. Går vi lige klar til at vi kan få udstødning på. Nu tager du udstødningen. Den er beskidt. Rigtig fint, den er det gode. Helt nyt. Pis varm. Så kommer lige om på den anden side. Får du en ind over der, så den kommer op imod cylinderen. Så skal du så have en bold lige her. Den er så kommet lige. Ja. Så skal du så, der sidder en bold her. Den der, der peger de ved lange, lige der. Det er sådan en lille en her. Så er der så bare kommet en normal bold i. I den anden gang, jeg skulle i. Skal du have en anden først. Det er du kun kommet til på det, hvis det er okay standard med en udstødning, og de ikke har et buk, der går ned under her. Så skal du komme til med en gaffel noget. Nå, så er den på. Det er fordi jeg er med. Bare lige, husk at spænde dem her vasken. Det går lidt at ringe, det kan vinde der. Så er den på. Skal vi høre, om den er tæt? Starter du bare. Og den er pisse fed og tæt. Det er godt. Når vi har fået sat udstødningen på, så er det noget, det her har bare gjort på. Så skal vi ind på varejorden. Hul lidt den af. Nu har vi noget sjovt værktøj til. Det er en bag kickstart skjold for hede. Mm.
Har du dem midt i? Ja, det, vi kan også godt lave en video om kickstarteren på et tidspunkt. Ja, den er helt ny, den her. Ja. Så har vi så kobling og variator her. Det ser motorvej, den har også. Så hugger vi den der af. Den 14'er. Den finder jeg lige. Hvis jeg kan finde en. Det var sgu en 14'er. Har du den nøglen deromme? Ja. Så rykker vi den her på. En 14'er. Presser du lige dem sammen først? Kan du det i en lille svab her? Ja, det er godt. De er stadigvæk varme. Det burde den også være. Det kan godt være, den lige skrænses lidt. Den der. Så har vi koblingen her. Der sidder en gevær. Det er man også i fly clutch. Og hvad? Remskiver, de er bare standard, eller? Ja, standard remskiver. Så er der gul trykfjeder i nu, og hvide trimfjeder. Nej, der er lilla. Nå, lilla? Lilla trykfjeder. Og så hvide trimfjeder. Der kommer lige en rød i. Den lige i... Ja, hvad er det der? Hvor mange procent var det? 82. Nej, 86. 86. Jeg havde menet, at den havde 95 procent. Så den er lige lidt hårdere. Det har den lidt brug for. Så skal vi så have den her. Nu gør vi lidt på græsmetoden. Det kan jeg godt lide at gøre. Oh. Så sætter vi en her i. Prøv ikke alt det lort her. Så har vi en klud her. Sætter vi kluden på her. Går du lige den her ud? Kom så. Der er rimelig varmt den med. Så. Sådan. Så sætter du så det her håndklæde herover. Så det kan blive trykket ned, så du ikke ødelægger bakkeren. Bakkeren, det er dem her. Det er de der. Det er dem, der griber fat i. Dem, der griber fat i koblingen, når den får fart på, så ryger den ud, fordi den tager så mange omdrejninger. Så giver de fjeder, som sidder inde. Det kan vi lige vise. Tager du en stor svensk nu? Skal du den ud, som passer? Jeg må godt få lidt det her. Så giver du nogle små dank helt ud i enden. I motorvejen. Sådan der, så blev den der løs. Så kører du bare lige en omgang eller to. Sådan der. Så tager du fat med hænderne. Sådan her, Oliver. Sådan der. Så løsner jeg bolden her. Sådan der. Så kører du en stille røg ned. Du lige den der op. Så løsner jeg den her stille og roligt. Sådan der. Så tager du det hele ud. Ja. Sætter det på bordet. Der er en kobling. Med lossi. Med de hvide trykfjeder. Hvide trimfjeder. Ja, hvide trimfjeder. Standard kobling. Eller remskiver. Det kunne være, at vi lige skulle smøre dem op. Sådan en rød og sådan en lille trykfjeder, som der er rimelig bollet. Så kan jeg så lægge den her op i siden af. Så kan jeg godt se, hvad for en af dem, der er strammest. Så det her øverste her. Jeg var oppe i GT på en dag, og så fik jeg ryddet min Altena-motor der. Og han sagde til mig, at det her, jeg prøver den her i, fordi der er mange, der siger, det er vigtigt. Men den skal ud, den sætter sig i vejen. Kan du lige tage den ud? Nej, det er lige meget, det er lige meget, hvis du ikke skal bruge den der. Ja. Nå. Det må du så tage dem her. Det er fint meget, jeg vil lige. Vi har de her remskiver her. De sidder med den her, der går ned og rører nogle overpakninger. Den kan du så rydde af, hvis det er rigtigt. Jeg tager lige nogle handsker på, så jeg kan huske det. Nå, nå. Det kan vi så ikke lige få af, fordi det gør, det har kørt et par kilometer. Så tager du en sko og frækker. Det er dem med det største hoved, du har. Oh, jeg har hjemme større. Den der, den kan godt holde det, hvis det var dumt. Så tager du bare en bittehammer. Nu tager du den og ligger herinde i kanten. Giver du lige den nogle små dunk. Det er lidt pinligt, jeg kan ikke komme den over. Så kan I se, så hejser den sig.
Hold da kæft, noget lort derinde, hva'? Jeg kan se, det er fedt, der sidder herinde. Det der. Det er bare gammelt og møg og klamt, og det er til at skide i. Så der må du skille dem her alle. Nu tager du, kan lige tage spidsstangen her op. Ja. Nu tager du en spidsstang. Lægger den ind her. Kan man se her? Ja. Tag de her små prikker herud. Lægger dem ned på bordet. De gør vi lige rene efter med en bremsehånds. Tager du den næste ud. Ja, der sidder tre standard i sådan en PGO her. Og det her, det er en ny model. Den er fra 12. Den kører 54.000. Den kører et par kilometer. Så kan du bare gøre sådan her. Sådan er. Man kan se, den er fandme kørt. Jeg tror, jeg har nogle andre remmeskiver, jeg skulle smide hjemme. Nej, jeg skal godt nok med dem her. Jamen, er det da ikke noget af et hak? Nej. Siger mig. Okay. Lige godt. Den kører helt ud på remmen, skiven alligevel, så det gør lige meget. Ja. Så skal jeg så lige finde min bremsehånd. Ja. Bremsehånd. Det er det yder, er det hele. Skal det hele bare lige have godt med det? Nu tager det en ny god. Pusser det af. Så det begynder at skinne igen. Nej, jeg har fandme ikke gjort noget ved dem her. De har nogle rimelig gode arme nu. Kan du mærke dem? Der er ikke noget der. Okay. Så har jeg sådan en rigtig fin noget til at slive det, når du laver noget pænt. Ja. Så kører vi bare lige det rundt, for lige at få det værste af. Så bliver det lidt pænere. Og lidt pænere. Så har vi den standard her. Det skal vi så have væk, det der grimme lort der sidder i. Det tager vi ned her. Så tager vi bare rundt i kanten, det ved alle jo næsten, hvordan man tørrer. Ligesom når man tørrer køkkenbordet hjemme med mor. Så det er ved at blive lidt renere, men det skal sgu have lidt mere. Sådan der. Det kan godt se, det blev noget renere. Nu har jeg sådan en flad skruetrækker her. Den kører bare lige her ind i sporen, og så kraver det værste ud her. Så det er bare lige det værste, det kommer ud. Nu ser her. Nu filmer jeg den lige. Sådan her. I ser alt det lort, der kommer ud her. Det er gammelt fedt, der er kørt rigtig meget, og det er ved at være træt. Rigtig så findes der noget rigtig remskive fedt, mener jeg. Men jeg har noget, der er specielt fremstillet til nogle lejer. Sådan noget blot stads. Det synes jeg, det er det helt perfekte til det. Kan du tage det dækker fedt i tronen eller noget? Den der. Nu har vi den her. En fedt patron med det inde i. Det er sådan noget, hvis jeg er fedt, jeg bruger til gearkasser og sådan noget, når jeg laver det. Så vi de her tabs af, så der ikke er noget lort ind i. Kører den her nedover igen. Stille og roligt. Så for, der sidder sådan en, hvad noget, det hedder simmering her. Den kører du stille og rundt over, så du ikke ødelægger simmeringen, så den altid er tæt. Så finder du der, hvor hullet det er der. Finder cirka midt i. Så sætter du sådan en tap her i. Det er lidt svært det her. For nogen. Det er også sådan her, hvis I nu skal skifte noget, så skal I også løsne det på den her måde her. Hvis man nu køber sådan et, der er anderledes. Man kan jo købe et anderledes set inde på KGI og sådan noget. Det er det, jeg har gjort over til Altena motoren derovre. Der er skiftet over til sådan noget her, for den fik en lige kurve. I kan se, at den har det der buk der. Har sådan en buk lige der. Det siger rigtig meget. Så kan I se, nu kører det helt normalt og fint. Så kører det altid helt ned i bunden, og det er helt... Nej, ikke i bunden, så remskiveren lige i bunden. I kan se, der er sådan, altid sådan en lille mellemrum derinde i. Sådan her. Så tager I fedtpistolen. Det er sådan her, jeg synes, det er nemmest. Så kører I den her ind i. Fylder det op. Så lige fylde op. Og det gør I hele vejen rundt. I ved ikke at være 100% proppet, men der skal godt fedt i. Det kører meget op og ned. Og det er hårdt ved det. Sådan, så får det lige lidt ekstra.
Og kører lige rundt her, så o-ring pakningerne, de også lige får lidt. Jeg tager fingrene af, jeg hader at have beskidte handsker. Den her, lige se herinde, der er det der stadigvæk, det der møg der, klam lort, fedt der. Det kører vi bare lige rent også. Jeg kan mærke, det smager stadigvæk lidt, men ikke nok til mig. Det smager godt kørekort, er det ikke rigtigt? Så skal du sige jo. Jo. Prøv bare lige lidt bremse og andet. Det ser godt først. Og husk, hvis I skal male noget eller noget, så bremse rens. Det er der stadigvæk en lille smule olieprocent i. Så det skal I huske lige at passe på med at bruge, når I skal male og sådan noget. Så vil jeg hellere smide noget acetonspray på eller sådan noget. Så kører den her nedover. Stille og roligt. Husk, der sidder nogle o-ringspakninger. I har det hårdt. Fjerner alt fedtet, det må ikke komme på nogen remskiver. Så kan I se, der sidder et nåleløg her. Det er sådan et, ligesom der sidder inde i krummetappen, der sidder og bliver drejet rundt. Det kommer ind nu over en aksel, og et nåleløg, det kan altid holde til lidt flere omdrejninger end normalt leje. Det får lige en lille smule fedt også. Renser vi den her. Kører det godt rundt inden i et. Så kan I se her, nu kører det meget bager ud og op og ned. Så er vi det for gjort. Så det vi gør. Nu kigger vi lige på de bakker her. De har set bedre dage. Det kan vi alle sammen godt blive enige om. De er meget blank, hvis I kan se det. De skinner sådan lidt. Det, I fører mig, det er ikke rigtigt. Så har jeg sådan nogle sandpapirfugler her, de er lidt saboteret. Men de er godt grove. Så kan vi få den normale farve tilbage igen. Det kan du også gøre med en stådebørst. Ligesom hvis du renser og bremser på en bil, så tør du bare med en stådebørst. Så kan I se forskel. Meget mere mat. I kan se. Der. Der. Vi kan se forskellen, og det siger meget på forskellige PGO'er. Kan du gå hen og have en koblingsklokke? Hvad er det for en? Standard! Bare standard? Standard klokke. De er bare også kunne holde til. Jeg har haft nogen, der er blevet meget blå. Når jeg lige kan finde en, så kan vi se, hvordan de ser ud, når de bliver blå. Og de vil ikke anbefale at køre med, når de først bliver blå. Så renser vi lige det med noget bremserens. Jeg har en hund derovre, der holder øje med, at vi gør det helt ordentligt. Sådan. Ind i sådan en kobling her, der ligger rigtig meget møg og altså noget. Den her, den kører 54.000 km, så den har kørt lidt. Så der er garanteret rigtig meget møg. Det kan I også se med alt det væske her, der kommer ud af. Sådan der. Nu får de manden lidt renere klud. Den må ikke glide. Hvis der sidder fedt denne, så glider den bare. Det skaber lidt mere varme, og så lige pludselig, så den her ikke rundt mere. Så prøv at sige, jeg henter lige en. Det her, der sidder på min latene motor. Jeg har kørt, jeg har en grusvej på 600 meter. Når de kørte op og ned af den, så blev den lidt blå. Det er når den kører 64 km, det er op og ned af min grusvej med en vild motor. Så det er det, der sker. Så vil jeg anbefale skiften, når den først bliver så blå her. Så har vi kobling og det. Det renser vi lige herude på ydersiden af remskiveren. Man kan godt lide, når jeg tænker, det er rene. Og have skiver. Sådan der. Så det er rent. Det tager vi. Vi blev enige om, at det var en rød, vi prøvede på at komme i. Jeg har haft en anden en, og der gik den rigtig godt. Så det vi gør. Nu skal min ven lige lære det, så jeg prøver at forklare ham igennem det. Du sætter koblingen på, så finder du bolden.
uden den her, hvis du skal rende stærkere, vil jeg mene. Så tager du, der er en vat nu det her, du kan godt mærke, at den er lidt hårdere. Ja. Lidt hårdere, eller hvad? Ja. Hvor er bolden anden nu? For helvede. Der, vi fandt den kraftedeme. Det var den. Kom her, Oliver. Så skal jeg vise dig, hvordan de kan gøre det. Nu har vi en stol her, den er dejligt blevet siddet i, fordi der ligger 400 jakker her i. Nu sætter du dig i den, Oliver. Nu sætter du den der ned. Sætter du fødderen på den. Ude på siderne, ja. Sådan der. Så tager du bolden her. Så når du har fået den der ned og passer over. Sådan der. Så kan du se, det er meget nemmere, fordi du har noget vægt til det. Og trykke ned. Så den ned der. Færdig. Pis nemt. Så skal den bare spændes. Så den måde, jeg mener, man skal gøre det på. Det er, jeg bare tager den her. Nej, vi sætter den ikke i spænden her. Så sætter du den der på, så kører vi den her ind. Så tager du lige en trækklods dernede. Ja. Den skal lige klemme. Her, kan du lige spænde. Så sætter vi en trækklods i klemme her. Det er så Oliver noget, han kan føre sin bold på. Så er der ikke noget, der får nogle slag eller noget. Så sætter han den her på, som den skal sidde. Hvad for en af vejene er det så, den skal i, for den skal spændes? Du er så dum nogle gange. Det er den der vej. Ja, den der vej der. Ja, sådan der. Ja, sådan der. Så hvis jeg så lige skal give dig et forslag, så hvis du skal den vej, så vender du koblingen. Sådan der. Så du vender selve koblingsklokken. Nej, ikke koblingsklokken, bare koblingen. Ud af. Skal jeg gøre det? Ja. Det kan du ikke finde ud af. Film det så. Så tager du det her. Den skal den der vej for at spænde. Så skal vi lige huske, at det her det skal sidde tæt. Så sætter jeg det op sådan her. Så sidder det sådan her. Så er den der træklods der, nu skal vi lige spænde den her. Så. Og tager vi fat i en her. Åh, det er stress med det bøsse musik, det her. Og hvorfor kørte jeg nu den ind? Sådan der. Så sidder den her, så skal den bare have nogle tæv dernede i. Så spænder den så. Sådan der. Så sidder den satanede med fast, skal jeg hilse at sige. Kamera der. Sådan. Skal jeg så filme det, så du kan vise, hvad du er god til? Det kan jeg sådan der. Så sætter du den ind i remmen. Så brætter han den sammen. Kæft, der er lortelys her. Ja, hvor strammer den her? Nå, den er lidt strammere, hva' lille mor? Hva' lille mor? Han er lidt strammere. Lidt strammere? Fuck. Prøv lige dig. Der sad på altenemotoren, det er jo derfor, den er stram. Fuck. Ja, den er på vej ind af, hvis I er i tvivl. Ja, prøv at filme det, så de kan se det. Kan du ikke tage din telefon lys med? Nej. Så bare ind over med en. Ind over med en. Så ser vi det, fordi at han har sådan lidt erfaren med. Er det en rigtig? Ja. Nu tabte du meget min. Han har sådan lidt erfaren med at øle gruller ham her, Oliver. Her. Ja, det kan hans multivar godt lide. Så vi tjekker lige, at rulleren de har det godt derinde. Jeg peger bare her på lageren, når han bare kommer ned. Skal jeg bare have nogle tæv? Den spænder ikke så hårdt, den her. Det kan man godt høre. Så der. Åh, Oliver for helvede. Så Oliver han var nede sammen med en af sine kammerater, og det var ikke mig gentaget lige. Prøv at se det hul der, de lige fik lavet der i blokken der. Det var far her, det hul lige der. I kan godt se det. Det var far her, ikke så jeg glad for, men han fik lov til at køre med det. Nå, det er min Polini-ruller, du har ødelagt nu. Jamen, skal jo tro, du har... Nå, den er knækket, den der, det er derfor. Lige mig. Vi kører videre. Ja. Den kan næsten ikke gå med i stykker. Nej, den multivar her, den har kørt meget, meget langt.
Ja, og det er en multivare, det står lige der, eller der står med Mal Lossi. Hvis kameraet, det er lige ved opfangende. Ja, der. Der kom der ofte hjemme. Det er Mal Lossi. Sådan nogle meget flotte tænder her. Der ser så tænder på den grumtop her. Jeg har lavet så mange, I vil tro, af nogle af mine venner, der har formået at ødelægge det her, fordi de ikke kan finde ud af det. Har de bare taget en hammer? Så tager du remmen op på. Det er godt, jeg holder øje med. Åh, oh, nej. Så tager du blæsehjul på her. Der er der også tænder ind i. Ja, det er nok standard. Du har ikke penge til andre ting. Så kommer den her på. Og den skal på. Den har også sådan nogle hak, kan I se. Den skal ind der, så sidder den i hak. Det er vigtigt. Ellers ødelægger man krumtappen. Og det tog mig kun lige en time eller to at lave det. Men det er så det heldige, han har mig til at lave sådan noget. Så er det spil. Vi har ikke så meget tålmodighed, så vi er ikke så gode til at stramme remmen op her. Hvis I kan se det. Men det må vi nok hellere, når det er YouTube. Så. Så. Så er vi ved at blive stram. Jeg drejer bare rundt, så kravler den ud her. Bestemt, den er så... Så har vi det kickstarter skjold over her. Den er... Den har begge ting i. Normalt, så hvis man ikke hælder Oliver, mig, Lennart og Andersen, så lige her... Nå, det er dig, der hedder Andersen. Nå, derfor. Så hvad det, når det hedder. Så lige her, der sidder sådan normalt rør, som får luft ind herop til kickstarter skjold, så det ikke bliver kølet ned. Det er Oliver. Det kan Oliver ikke lige at køre med, åbenbart. Så, men nu tager jeg lige over med at filme igen. Han vil gerne lære det, her med. Det er sådan en, der bare bruger til at hugge skruer i. Nu bruger han bare til at hugge bolle i. Nu har han så heller ikke alle skruer. De har han offret til guderne. Så ryger de bare ind. Og der er ikke noget med at spille på pris. Det er der nok nogen, der mener, man skal. Så ser jeg ikke pakning. Skal vi lige kigge, hvordan filteret det har det derinde? Så kan vi lige også se, hvordan man piller den klump. Ja, det er også derinde, hvor skiven normalt sidder. Der, og ja, vi skal have en stjerneskruetøj. Sådan, jeg skaffer jernet. Det bliver bare en maden stjerneskruetrækker. Ja, hver firekævet skruetrækker, hvad fanden du kalder den. Det får jeg altid skal ud af. Det kalder det en stjerneskruetrækker. Nej, ser... du kalder det en firekantet skruetrækker. Så er det en firekantet skruetrækker. Der ser jeg en hvad den skrue der. Ser der en skrue der. Ser der en skrue derinde. Så ser der en skrue der. De skal ud. Og det kan ikke gå for hurtigt eller for langsomt. Kan man det have taget os en halv time det her? Ja. Yeah. Godt være, at min store barn skal finde ud af at lave nogle timelapse, så. Eller må jeg slet sætte mig ind i, hvordan jeg redigerer dem. Ja, det, jeg kan ikke love dem, det er god, den video her. Hvis det er mig, der skal redigere det. Så. Og, men, ja, så røg fokus, da. Nå, og jo, det, sådan, så kom det kraftigt med fokus. Så herom, nu ved jeg ikke, om I kan se det. Oliver, tænd lige din telefons lys. Nu gider jeg ikke til at gå alt for meget op i hobbyen. Men derinde, der sidder der sådan en klump. Der sidder der meget sådan en head på her. Og den går ud over, så sidder der en begrænsning ind i. Den sidder to, en skrue der, en skrue der. Den, hvis man gerne vil have dem til at køre hurtigt, så piller dem ud. Men jeg anbefaler det selvfølgelig ikke. Der ser også en trak dernede. Den skal også ud, hvis du gerne vil til at køre det hurtigere. Men det må man ikke på vej, det skal I huske. Det er så se, den går så ind der, og så laver den nogle irriterende huller. Og så fordi mig og Oliver, vi godt kan lide, at der er sådan noget lidt sjov og tunefilter og sådan noget. Hold da lige kæft, det er beskidt. Så er vi rigtig gode til at lave hul i ting. Så vi laver et hul her i filter dernæst, så der er bare gennemgang i det. Og det anbefaler jeg kun at sætte ned under, fordi hvis man sætter det her sådan noget, så er alt det sovs, der kommer op fra gulvet, op fra dækket, når han ligger og kører regnvejret, så når han er ude og køre i markedet, sådan noget, det ryger ind lige der. Så det anbefaler jeg ikke. Hvis du tager en klud, Oliver. Hold da lige kæft, det er fem også. Lækkert.
Det kunne være, at vi lige skulle lave om på det. Fladspjælden der, 24'eren. Ja, det skal vi ikke snakke om nu. Det må vi da hellere lave i morgen, altså. Sådan en video om den banerejser. Nå, så har vi det her. Nu ser jeg Oliver i gang med noget. Tager du lige lufttrykket? Hold da lige kæft, der er knald på. Det er bedst for biltema. Ja, jeg må nok hedde at sige reklame for min fars brors firma. Tjek restmiljøet. Hvis I har brug for sådan noget, så tjek det ud. Og der er ikke noget reklame for de der Pepsi Max der. Godt. Du er godt. Ej, pas da lige på, mand. Det bliver pisse skidt, det her. Puster du bare der, det kan du godt se. Det er Oliver gjort et par gange. Ja, det er fint. Jeg slukker lige den her kammerater. Så må han leve uden lidt luft. Okay, se her. Det der, det er egentlig kammerater, hvis man kan se det. Den sidder derpå, så sidder I sådan en gummiring. Dejligt nemt. Godt. Så vil de noget ekstra lys med her. Sådan. Det er lidt blankt, fordi han lige har givet det et luftfilter i. Det burde man ikke gøre, men det kan jeg godt lide at gøre. Kom lige op på en anden side. Så er den der på. Så bliver den skruet lige så stille i. Og husk, at når det er noget med plastik og alt sådan noget, så lige giv skruen en ekstra omgang lige ud, inden den begynder at bide. Det kan Oliver godt finde ud af, han har skruet en masse over, hvis han ikke gør det ordentligt. Så starter du lige med at skrue den en halv omgang ud, til den går i hak, og så skruer du sådan i. Så er du sikker på, at den bider, og den ikke ødelægger det gevind, der er lavet inde i forvejen inde i plastikken. Hvor svært den her snart skulle have nyt øvevand og filter til benzin og... Ja. Det vand er faktisk forkert. Den har gået 54.000 km med dig, så... Mhm. Så! Nå, sænker du den! Lad nu være med at hugge den ned. Al den mission, du tager frem hver eneste gang, at du gør det der. Stille og roligt, ikke engang. Så. Men sådan gør du det. Det var det for os i dag. Og 54.000 km. Skal vi se, om den kan starte? Det kunne da godt. Ja, fandme ja.